Goddag og velkommen. Vi er rigtig, rigtig glade for at se jer. Ja, I har et kvarter på hver post. Jeg er her hver dag, fordi min skole ligger lige der. Jeg bruger den til at lege på. Vi bruger den meget på fritidshjemmet. Altså, der kan vi godt tit komme over. Og i idræt i klassen. Jeg bruger den ikke så meget. Altså, når jeg bare er med min familie. Men når jeg skal på fritidshjem herover på skolen, så gør jeg det meget. Jeg spiller meget frisbee med min far, og så er jeg tit over at gå med min farmors hund. Det er meget hyggeligt. Jeg bruger den mest til fodbold. Og så er jeg nogle gange inde på legepladsen. Lege lidt med mine venner. Altså, jeg bruger den til fodbold og dåseskjul. Jeg er også mest over med skolen. Eksempel hvis min bedstemor her, kan godt være, at vi går ned for at se blomsterne eller være på legepladsen. Så har vi også spillet fodbold også en gang mellem klassen, men det er mest drengene. Og pigerne er over på legepladsen. Altså, vi hygger og snakker, og så prøver vi nogle ting. Om sommeren, så faktisk i den her have, så kan man ligge sig og sole sig og læse en bog og sådan noget. Så er der også nogle gange med sine venner, hvor man bare tager sin telefon og en lille højttaler med, og så går man bare ud på den der fodboldbane, der er derovre, og bare danser. Det er meget dejligt. Jeg passer børn, så går jeg herhen på legepladsen, og jeg har om sommeren nogle gange med mine venner. Og med min familie, så har vi spiser pizza herhen og sådan noget. Nogle gange så går man herover, når man har spisefri kvarter, sådan, og sidder og spiser sin mad. Nogle gange så tager jeg hen med nogle af mine veninder. Hvad laver I, når I hopper? Vi snakker bare, så sidder vi på bænkene derhen ved søen, og så snakker vi. Vi skal over til danserne. Søen, den er meget beskidt, synes jeg, og det er ret klamt. Stinker. Ja, det er ret klamt, det der gule vand nogle gange. Ja. Det er ret ulækkert, der ligger skrald, der står flasker og sådan noget ulækkert her. Og også at hunden laver lort ud, Ja, og det de hele skal ejerne ikke tager det op igen. Ja. Nu har de fjernet alle skraldespandene og kun sat nogle ved udgangen, og det synes jeg er ret besværligt. At gå hele vejen hen til udgangen for at smide sin madpapir ud. De der skraldespande, altså de står i hjørnerne, og der er ingen, der kan se dem. Den er meget sådan mørk, sådan lidt. Den er meget, der er mange træer, sådan når man går, så er det sådan en mørk gang, man går i. Sådan om aftenen er den ret uhyggelig, synes jeg. Ja. Også fordi man tænker på, at nogle gange så er der nogen, der bliver overfaldet. Det har jeg i hvert fald hørt. Jeg er ikke bange for noget herovre. Sådan, jeg synes bare, at hjørnerne skulle være lysere, så havde man lyst til at sidde derovre. Altså, da man var lille, sådan for et par år siden, der sagde ens forældre altid, du må ikke være på legepladsen om natten. Og det var fordi, at de troede, der kom sådan nogle gangstertyper derover. Det er sikkert også farligt for små børn at være der om natten. Men det regner heller ikke med, at de er. Specielt nede ved fodboldbanen, der ligger der rigtig meget. Der er også toilettet, og der ligger der nogle gange hjemløs og sover. Altså, de skal jo have et sted at sove, men det er bare lige en park, hvor der kommer mange børn, så det er ret ubehageligt. Mm. Men altså, der er også folk, der sådan, tager stoffer derinde. Og sidder og drikker sig helt vildt fuld og sådan noget. Man kan gå lige ned. Det er ikke så rart, men man skal bare holde sig væk derfra. Jeg ser det ikke som et problem, fordi at jeg er vant til det, så jeg er ligeglad med sådan noget. Men jeg kan godt, altså Clara, hun er jo lige flyttet til, så det kan godt være, at hun har det mere som et problem. Der er mange sådan narkomaner herovre, og nogle gange kan man finde sådan sprøjter liggende, og det er rimelig ubehageligt. Altså, så tænker man sådan lidt. Så det kunne man selvfølgelig godt gøre noget ved. Altså, det er sjovt, at der ikke er så meget sådan voksenbestemt, at det mere bare er sådan løbe rundt og lege, altså uden voksne.
Man sådan stresser sådan helt og tryk. Det er sådan rigtig sjovt. Hvor man sådan kommer sådan helt op og kører. Det der med de der pæle, man skulle trykke på med farver, det synes jeg var sjovt. Nå ja, det var sjovt. Ja. Men hvis I havde det her i parken, for det første ville det blive ødelagt med det samme. For det andet, så ville det være optaget hele tiden. Jeg specielt godt lide den der skraldespand. Jeg har lyst til at smide skrald ud hele tiden. Det var 3 gange. Så man sådan skulle samarbejde lidt. Det var også meget sjovt. Så synes jeg også, at de der møbler, de var meget seje. Det er sådan, den der sorte trekant, den kan jeg meget godt lide. Det er sådan, man kunne bruge den til for eksempel scene, hvis man bare lige for sjov sådan skulle prøve at synge. Og så kunne man bruge den til rutsjebane, sådan ned ad siden. Det var ret sjovt. Den der orange en, den var smart. Hvis det var, man var mange, så kunne man alle sammen se på hinanden, når man snakkede, for den var sådan rund i form. Det kan jeg godt lide. Den var meget stor. Ja. Altså, jeg ved ikke lige, hvor den skulle være henne. Den var kæmpe. Det der parkour, det var sjovt. Ja, meget. Ja, fordi det var ikke sådan rigtig klatrestativ, det var mere sådan stilladsagtigt, hvor man faktisk godt kunne lave noget på det. Hvad med dig, Anton? Spiller du meget bold? Ja, mand. Vi spiller begge to fodbold. Og vi er de bedste målmænd i vores klasse. Ja. Der er ret meget sådan asfalt. Måske noget kunstgræs. Det er ret fedt. Sådan, så hvis nu man faldt, så gjorde det ikke så ondt. Eller sådan. Altså for eksempel mange af de gange, jeg har været derovre, så er der nogen, der har slået sig. Sådan. Ja. Hvis jeg skulle bestemme, hvad der skulle på fodboldbanen, så skulle det være, at der skulle være et tag og blødt underlag. Altså, den ene skulle i hvert fald bruges til fodbold, for det er jo en fodboldbane. Og den anden, det tror jeg egentlig godt kunne være sådan sådan lidt ligesom de der tryknogen, som man trykkede på. Men altså, det må godt være sådan noget, hvor man rigtig kan løbe og sådan lidt alt muligt-agtigt. Jeg synes, der måske skulle være nogle parkourbaner eller noget man kunne sådan bevæge sig med. Og ikke, altså, hockeybane er også noget, man kan bevæge sig med, men noget man måske ikke skal bruge specielt udstyr for at kunne bruge det. Jeg synes, der burde være det samme. Jeg synes bare, at de burde opfriske det lidt. Det er lidt uhyggeligt derovre, synes jeg. Der er ret klamt derovre. Og nogle gange sidder sådan nogle uhyggelige mennesker. Der er nogen, der skyder i buskene. Man kunne måske gøre sådan, så der blev lidt mere liv derovre, sådan, så der kom lidt flere folk derovre. Det ville være fedt, hvis der var blevet lavet noget sådan flot graffiti derovre, som ikke skulle sådan pilles ned. Sådan noget street art, ikke sådan noget arkitekt noget. Man kunne måske bygge det på en anden måde, fordi det er sådan meget lukket og mørkt og klamt derinde. Hvad siger du her? Du har Jeg siger en forhindringsbane. Er det en brandmandsstang eller sådan noget? Ja, sådan en. Fra en gren? Ja, det kan man godt sige, fordi det kan være, at man ikke kan lide det. Hvis der er nogen, der har lyst til at lege soldat, så kan der være et vindue, hvor der er sådan en legetøjspistol og og også en kikkert. Ja, det kan også være en platform helt oppe i toppen, ligesom sådan en lille, med en kikkert, så man kan kigge ned på hele legepladsen. Ligesom. Og så kan man lege, man skal ned. Ja. Eller man kan gå, det er omvendt, gå ned igen. Tag den her svævebane, nej det er jo ikke en svævebane, det er jo mere sådan en reb over på den her platform. Hvis man ikke har lyst til at gå ind i træet og op igen, så kan man tage brandmandsstangen ned. Eller hoppe. Hvis man glider, så rammer man, og så rammer man jo ind i noget hårdt. Så rammer man ind i selve træet. Hvad kunne træet så være? Kunne det være lavet af noget andet? Så synes jeg, at man skulle lave det lidt blødere på et punkt, hvor man kunne blive ramt. Så der skal være et blødt punkt? Ja. Er I klar? Alle må flytte sig fra papiret. Ikke lægge på. Alle må flytte sig fra papiret og så hive
Så er vi klar til at rykke videre til en fodboldbane som en basketballbane. Til at lave en basketballbane? Ja. Og hvad siger du i siden af? Jeg tænkte, om man kunne rykke skøjtebanen derover, fordi der er der allerede de der mure der. Prøv at høre, nu har vi fået tegnet noget her på den her idé med kombineret minigolfbane og skøjtebane, efter om det er sommer eller vinter, med kombineret isbar og varme kakao, udlejning af skøjter. Ja. Hvis du kunne ændre noget i Engelhaveparken, hvad skulle det så være, og hvorfor? Altså de lidt mindre børn. Var det ikke det der med... Når man putter skrald i, hvad sker der så? Så ville der komme det nyeste hit til eller sådan noget. Skriv med. Hvad er det skrevet? En skov, hvad står der? Skøj, natur, legeplads og små huse, der ligger tæt. Okay, så ligger nogle små huse inde mellem træerne? Ja, så man kan lege. Okay. Det er bare mega irriterende, fordi vi kan ikke rigtig lave noget om her, men der var der tit sådan noget kanyler og sådan noget over i hjørnet her. Og så har der været nogle angreb og sådan noget herover. Skal jeg bare tage et rigtigt hus med tag og det hele? Ja, skal jeg tage et rigtigt hus med meget hjørnerne og sådan noget. Og så nogle rene toiletter, nye toiletter, det er fandme for godt. Altså, hvis det var mig, så skulle der måske være lidt flere sådan omkring her, sådan sidepladser, sådan hyggelige steder, jeg ved ikke helt. Altså, så kan man lave sådan en sten, ligesom stoler, så kan man sidde og snakke med hinanden. Kunne det godt være sådan nogle ting, der skulle bygges, så måske kunne der komme en skøjtebane, og så, altså om vinteren kunne der være skøjtebane, hvor man også kunne udleje skøjter og varm kakao, og så om sommeren kunne der være minigolf. Så vi kan jo måske lave en swimmingpool herovre. Ja. Med rutsjebane. Ja. Hvor der er lys indeni. Og vi kunne også lave sådan nogle robotter, som bare sugede alt skraldet op. Ja. Der kunne godt komme sådan en lille hus om sommeren, altså også om vinteren, men om sommeren, hvor man kunne låne liggestole. For eksempel en bedre løbebane, eller ingen løbebane. Det ville også være lidt sjovt, hvis det var mere sådan, hvis der var lidt bakker, fordi at det ikke sådan, det er helt fladt. Jeg tænker på sådan en bane, hvor man kan hoppe over et lille hegn, eller klatre over noget. Træningsredskaber og parkourbaner og sådan noget. Og ja, så bare nogle fede ting at sidde i. Jeg tror, det ville være nemmere, hvis det var, vi bare alle sammen snakkede om, fordi vi ved jo for eksempel ikke, hvad det er, de små har sagt. Så kan vi sige, nå, til det, bla bla bla. Altså sådan noget. Så tror jeg, der vil komme mange flere. Ja. Man skulle bare have nogle flere mennesker herover. Ja. Synes jeg. Koncerter sådan jævnligt. Det kunne være helt vildt fedt. Og så går vi amok! For der er brug til Vesterbro. Han har brug til Vesterbro. Vi bæder alle sammen i den samme zone. Østeriges fuldhåbne. Ja, yes, har det godt? Sådan skal det være. Yes, hej. Dullig lille røstermand. Smiler når han hører sin yndling. Og hver dag efter job går han ned lige med klub. Hilser på men og bedre. Tro mig, boy. Det er den eneste vej. Smil op til solen, og det smiler til dig. Livet gør dig høj, så tager de mod det. Gå hjem og puller op. Bare giv mig dig smil, og du møder mig på din vej. Hello, hello, hey. Både vibrationer, vi kan op og fra det. Kommer det så på YouTube? Det kommer i Rådhuset. Det er da bedre end ingenting. Se små rådhusmennesker. Jeg ved ikke, hvor fanden det så til far. Det bedste er det bedste.